God aften og velkommen til dette anden tape breakdown her på HuddleUp.dk. Vi skal kigge på yderligere 2 quarterbacks. Vi kiggede jo på draftens 2 top quarterbacks i vores første udgave i Jared Goff og Carson Wentz. I dag skal vi kigge på 2 sådan lidt mere mid-tier quarterbacks i Christian Hackenberg og Connor Cook. Men det kan godt være, at vi snakker lidt mere mid-tier, men det er stadig 2 interessante cases er måske det rette ord at bruge om dem. Det er nogle udfordrende evalueringer, vi skal i gang med her, og vi har fundet et par, kan vi nok godt afsløre her med det samme, et par kampe med begge quarterbacks, hvor det ikke er det allerbedste. Vi får State, en kamp, der ikke var super god, og vi skal se Connor Cooks måske allerdårligste kamp i hele hans college-karriere, som også var hans sidste, nemlig kampen mod Alabama. Og ja, lad os så småt begynde at kaste os ud i det. Jeg hedder, for de her, der skulle være i tvivl, Peter Meyer Jensen, og jeg har Magnus Bendiksen med. Hej Magnus. Hej Peter. Ja, og du kan lige drikke ud, så... Jeg var lige ved at tage en kop te. Og så kan jeg jo spørge dig, hvem er de her 2 quarterbacks, Hackenberg og Cook, og hvorfor er det, at hvorfor er det, de egentlig er nogle lidt spændende, svære evalueringer? Jamen altså, de er jo sådan highly touted recruits begge to. Især Christian Hackenberg var number 1, altså konsensus nummer 1 quarterback i hans klasse, ikke? En draft class. Eller hvad hedder det, recruiting class. Og lynhurtigt stod det jo også klart, eller det så rigtig tydeligt ud, at han var jo fantastisk i hans første sæson. For en freshman spillede han virkelig, virkelig godt. Det var under Bill O'Brien, som nu er head coach hos Texans. Og siden da, så flyttede Bill O'Brien så til Texans, og Penn State fik så hentet James Franklin ind, som var hos Vanderbilt, tror jeg det var før. En fantastisk coach, der i øvrigt har været offensive coordinator hos Roskilde Kings, tror jeg nok det er, så jeg husker en gang for mange, mange år siden. Fun fact, skulle jeg til at sige. Og siden da, der er ikke rigtig noget, der har fungeret hos Penn State, synes jeg. Det har faktisk været decideret dårligt hold til sider. Og det kan også ses i Hackenbergs spil. Hans udvikling er gået fuldstændig i stå. Hvor man sidste år, i starten af sidste sæson, var sikker på, at han nærmest ville være det sikreste first overall pick i år, eller et sikkert first overall pick i år, så er han jo nu gået til, at han måske ikke bliver valgt før i midten eller sidst i draften. Connor Cook er jo så en quarterback fra Michigan State, som også var ret højt recruit, men ikke sådan toppen af, altså han var ikke nummer 1 i hans klasse. Og som har haft en lang karriere hos Michigan State, som jo er et respektabelt college-program, må man sige. Men har ikke været valgt som team captain på noget tidspunkt, eller noget af den stil. Det er virkelig mærkeligt, fordi altså, hvis du har en profileret quarterback på dit hold, så bliver han valgt som team captain altid. Men det er ikke tilfældet her. Ja, hvad skal man ellers mere sige om dem? Altså, de kommer begge fra nogle store skoler. Jeg vil sige, Hackenberg skal lige siges i forhold til noget kontekst i forhold til Penn State, at Penn State bliver ramt af den her Jerry Sandusky-skandale her for nogle år siden. Og i den forbindelse, der bliver jo så lagt nogle sanktioner mod Penn State. Og de mister jo sådan en hel masse scholarships og noget. Og det har jo selvfølgelig også holdt Penn State tilbage en del. Altså de har ikke kunne opnå det samme talent, som de ellers har kunne opnå tidligere hen. Så det er også et problem. Men ikke at det er altafgørende for vores evaluering på nogen måde, men det er noget, jeg synes man skal have i tankerne, at Penn State er ikke helt, hvad det var for 10 år siden. Eller noget af det. Nej, og det er jo noget, det er også noget, vi på en eller anden måde nok kommer omkring, når vi skal kigge på spillerne her, at der er i hvert fald med Hackenberg, at talentet omkring ham er ikke det mest imponerende, man kan se, man kan finde derude, og det er noget, vi selvfølgelig, vi kommer nok til at snakke lidt om det undervejs i vores breakdown, at beskyttelsen af ham måske godt kunne have været lidt bedre på nogle punkter. De mistede jo deres left tackle, Donovan Smith, sidste år.
i draften. Helt sikkert. Man kan også sige til dem, der følger med i college football, en af deres, jeg tror måske det var årets første kamp mod Temple, som jo er et dårligere hold end Penn State, eller i teorien burde være det, der blev deres O-line jo fuldstændig kørt over. Altså jeg har nærmest aldrig nogensinde set noget lignende. Det var helt vildt. Og Penn State blev også revet fra hinanden i den kamp. Så det er noget kontekst at have i tanken, når man laver evalueringen. Det skal selvfølgelig ikke være altafgørende for ens evaluering, men det er klart, at det er noget, man bliver nødt til at have med i sin overvejelse eller tænke over. Ikke? Men det er 2 spændende prospects, og det er jo 2 prospects, hvor den ene, i Connor Cook, er man lidt i tvivl om han måske har nået lidt det, han er, eller hans ceiling, eller loft, om man vil. Og så er der sådan en som Hackenberg, hvor man tænker, at han er kun nærmest ren potentiale, at han har ikke rigtig udviklet sig, siden Bill O'Brien skiftede fra Penn State til Texans. Altså, ordene damage goods er jo nogen, man jævnligt kan risikere at støde på, når man snakker om Hackenberg, og det er jo det, vi i høj grad skal vurdere også. Altså, der er ingen tvivl om, når vi kommer til at se på ham, at ud fra et perspektiv om teknik, størrelse, armstyrke, der har han, hvad der skal til for at fungere i NFL. Ja. Men på mange andre parametre, der ser det lidt, skal vi sige, kritisk ud, eller bekymrende, eller hvad vi nu skal vælge af mindre flatterende ord omkring mange afgørende aspekter af hans spil. Ja. Og det er jo så der, at det NFL-holdene skal vurdere over de kommende måneder, det er jo, er det her noget, vi kan fikse? Man kan så selvfølgelig sige, hvis man går ind og kigger på størrelsen på de to, altså de er begge to 6'4". Hackenberg vejer 236 pund, mens Cook vejer 220 pund. Ja. Og det er jo, altså i begge tilfælde det er jo fin størrelse, men altså selvfølgelig Hackenbergs ekstra pund, de giver jo noget ekstra til ham. Det er jo det, der lidt kan bringe de der, i hvert fald fysiske sammenligninger med spillere som Luck og Roethlisberger i spil. Okay, men lad os da prøve at kigge lidt på Hackenberg her mod Michigan State. Så nu får vi jo så Michigan State 2 gange i træk med først deres forsvar her mod Hackenberg, og så deres angreb, når vi skal kigge på Cook bagefter. Yes. Let's go. Ja, lad os se lidt på Hackenberg her. Lad os bare på det første spil her bide mærke i hans fodarbejde. Teknikken, det ser pænt ud. Bum, bum, bum. Ja. Laver 2 reads, løber for 5 yards. Ikke noget åbent til synligheden. Det er et recurring theme i den her kamp. Det er et stærkt forsvar, han møder, og det er nu ikke nogen ret gode receivers, han har. Nej. I det hele taget er Hackenbergs supporting cast ikke vildt imponerende. Her har vi progression. Vi ser ham gå gennem progressions her. Ja. Laver så en kort completion under neden med god placement. Kigger mod venstre, kigger mod højre. Ja. Og kaster. Bum, bum, bum. Og første down. Udmærket beslutningen. Og på de her korte kaster virker det til, at han har ret godt styr på det. Ja. Og så kommer der så et low light her. Han ser one-on-one matchup på ydersiden der i toppen af skærmen, og let's go deep. Ren Rex Grossman, og det er bare en dum beslutning. Ja. En unødvendig chance at tage. Altså vi får den langsomme gengivelse lige her med et øjeblik, og bare bemærk, hvornår er det, at han rent logisk skal tænke, den der chance, den skal jeg tage. Ja. Lad os bare se. Altså der er jo cornerbacken har den. Der er den der regel, der hedder if he's even, he's leaving. Og det vil sige, at hvis receiveren kommer op på siden af cornerbacken, så kaster du bolden. Men her er han jo aldrig nogensinde i nærheden af at være på siden af cornerbacken. Så derfor så må man jo ikke tro, at den bliver slået. Eller må man ikke tro, at cornerbacken bliver slået. Det eneste positive, jeg har ved det her spil, det er at se, hvor fantastisk bolden den forlader Hackenbergs hånd. Altså han er en af de quarterbacks helt klart i den her draftklasse, der kaster bolden allermest naturligt, og hvor bolden forlader hans hånd allermest naturligt. Altså der er jo nærmest ingen effort i det her kast, og han kaster den cirka 40 yards ned ad banen eller sådan noget. Ja, altså han har jo, som vi også nævnte i optagelsen, altså han har jo altså teknisk er han jo uhyre velfunderet. Han har pænt fodarbejde, og der er en naturlig armstyrke, man let kan se på det her kast. Ja. Og han kaster virkelig en smuk bold, og det ser vi mange gange, men problemet er, at hvor smuk han kan kaste bolden, så kaster han altså også ret upræcist i mange tilfælde. Helt sikkert.
Her så vi lige her har vi en hurtig screen. slant. Ja, hvis vi skulle tilbage til den slant lige her før, der er hans ball placement jo ikke helt 100% på den her. Så Men den ligger stadig som Ribes, og han skaffer en første down. Ikke perfekt, men heller ikke katastrofalt. Til gengæld også, det har jeg ikke blivet mærke i før, til gengæld. Men prøv at se den her rute til gengæld. Det er jo ikke en slant. Det er, hvad er det for en rute? Det ved jeg sgu næsten heller ikke. Det er da godt nok en mærkelig rute, den har jeg aldrig set før. Det har sikkert et navn. Det ved jeg ikke. Det har jeg sgu aldrig set før. No. Og så en screen, og dem får vi mange af, og det er sådan lidt, det er lidt frustrerende. Altså vi kan jo snakke lidt om hele James Franklin angrebet måske allerede nu her får vi en quarterback sneak. Vi snakkede om det i Wentz til breakdown, at den skal han jo skaffe hver gang, og især med den fysik han har. Men hvis du kan tage lidt om James Franklin angrebet. Jamen jeg synes at der er jo altså det han køber lidt andet angreb, end Bill O'Brien gør. Men jeg synes generelt at James Franklin har været utroligt dårlig til at jeg skal ikke pause mens jeg snakker, så vi har en mulighed for at snakke om det du skal bagefter. Ja. Men jeg synes generelt at James Franklin har været utroligt dårlig til at udnytte de værktøjer som Christian Hackenberg har, fordi han har en quarterback som er kæmpestor, som er relativt mobil, som har en kæmpe stor arm og sådan noget, og det ser vi jo egentlig ikke ret meget af i de her kampe her. Jeg synes, at det offense, de kører, det er rigtig dårligt til at sætte ham i scene med de ting, som han kan. Altså jeg vil sige, det offense, de kører jo måske langt hen ad vejen noget af det, du vil bede en quarterback som Kellen Moore om at køre, eller noget af den stil, ikke? Og jeg synes, det er lidt synd, at du ikke udnytter de værktøjer, du egentlig har i den her quarterback. Men så må man også bare sige, at hans supporting cast er så dårligt, så det er svært at køre et rigtig pro-style offense. Men det er jo lidt det, hvis man ser det. Det er screens, det er kast under neden, og så er der nogle dybe skud. Der er nærmest ingenting på mellemdistancen. Nej. Og det er jo dybt frustrerende, altså hvis man ser i forhold til det, han kørte under Bill O'Brien som freshman, hvor han selvfølgelig også havde en Donovan Smith på den offensive linje, Buccaneers anden rundevalg fra sidste år. Han havde Allen Robinson, Jaguars. Havde han ikke også Urshel, eller hvad det hedder, guard for Ravens? Jo, det kan sgu egentlig godt være, han også havde ham. Ja. Altså, havde han et bedre supporting cast dengang, men han havde også et system, der passede meget bedre til ham. Helt sikkert. Jeg synes også, at det er også vigtigt lige at pointere, at Penn State har været ramt af den her skandale. Den her Joe Paterno og hele hvad der ellers fuldt. Præcis, og der fik de jo de her sanctions, blandt andet scholarship sanctions, som gør, at de ikke har lige så mange scholarship atleter, som de normalt har. Så derfor er det jo ikke helt det powerhouse, de ellers tidligere har været. Men så det er noget også at holde i tankerne. Ja, helt klart. Men, og det er jo og det er det, der er så frustrerende. Og frustrerende, det er et ord, jeg har skrevet med en gang i mine noter til den her kamp om det her med Hackenberg. Men det er så frustrerende at sidde og se på det her, fordi hvis man går ind og ser hans freshman tape, det er jo noget af det bedste freshman tape, man kan finde på en quarterback overhovedet. Ja. Og så har man 2 års spil. Ja. Og det er jo pisseirriterende, at han ikke bliver sat bedre i scene. Men lad os køre videre her. Ja. Her får vi så, der kommer en forsvarsspiller op her, sådan, der får lagt lidt pres på ham, og han kan ikke rigtig træde helt ind i kastet der, og det er jo også elendigt blitz pick-up. Ja, så det er noget, vi kommer til at snakke om flere gange i løbet af kampen, men Penn State er et af de dårligste blitz pick-up hold, jeg har set i nyere tid. Altså det er virkelig elendigt, og det er også den måde Temple på den allerførste kamp i året, de bare destruerede Penn State med de her blitzes der, og det er ligesom om, at de har ikke talent nok, og de er ikke coachet godt nok til, at de forstår at samle de her blitzes op. Og du ser også her, at det har jo en kæmpe indflydelse på spillet, ikke? At hvis ikke den her linebacker, tror jeg der kommer igennem for det her blitz, hvis ikke han kommer igennem på det her blitz, så har Hackenberg jo en lomme til at træde op i at lave det kast der, ikke? Hvorimod nu så, i stedet for at lave sådan en rigtig weight transfer, hvor han sådan skifter hans vægt fra bagfoden helt over til forfoden og kaster igennem, så bliver det sådan lidt en forhastet throwing motion. Ja, og så bliver det upræcist og ikke i nærheden af receiveren. Nej, flere screens. Ja, en screen, og så nu kommer der så et spil. Det er så frustrerende det her. Vi ser progression, tålmodig. I første omgang, så kommer der lidt pres på ved centeren, og så bailer han lommen, der egentlig stadig er fint nok, får ikke resettet fødderne og kaster sådan ud af balance halvt fra bagfod og underthrown. Ja, han har tid her til at træde op, han har tid til at reset fødderne, inden han kaster den. I stedet så bliver det sådan forhastet lidt panikkast ned ad banen,
der ikke rigtig har nogen chance. Og det er frustrerende, at han ender med at panikke på et spil, hvor han ikke behøver at gøre det. Ja, på den igen her. Og det er bekymrende, også i forhold til hans... Der er ikke nogen grund til, det han gør her, hvor han modtager bolden, og så her begynder han at drifte mod til venstre allerede, når han ikke sætter noget åben, og der er ingen grund til, fordi hans lomme på det tidspunkt, hvor han begynder at drifte, ikke er brudt ned, at det så sker lige efter, det er jo hvad det er, men da han begynder at tage bevægelserne mod venstre, der er hans lomme ikke brudt ned, og det er jo fuldstændig åndssvagt. Jeg ved godt, at hans kaster er virkelig dårligt på det spil, men her har vi også noget, vi kommer til at snakke om flere gange, at det her James Franklin offense her, det er jeg ikke fan af, og de her screens op igennem midten på den her måde, prøv at se, hvor meget traffic han skal kaste bolden igennem på de her spil, ikke? Det synes jeg bare er risikabelt. Og der er ikke nogen grund til at sætte det quarterback. Og det kommer til at koste senere i kampen, kan vi afsløre. Vi kommer tilbage til det. Jeg foretrækker mere de her, hvor at, når du ser, altså bed din O-linemen om at slippe deres D-linemen, og så løbe lidt ud til siden, for så har du måske kun en enkelt eller to spillere, du skal igennem, i stedet for her har du en helt defense og linebackers ind i midten og sådan noget, som du skal kaste forbi. Ikke? Og første mand, han misser sin blokering, og så er det bare lost course, det her. Så, et read, det er ikke åbent, og han låser så fast på det read, kan man se. Han stiger på det, og så skaffer han 7 yards. Det er jo positivt nok, men det er bekymrende, at han på den måde virkelig bare låser sig fast på det ene read, han laver her, og ikke på nogen måde begynder at gå gennem progression. Lige præcis. Så er der tid, der er plads i lommen, og det bør jo bare være et simpelt timingkast. Jeg ved ikke, om receiveren ikke løber den helt rigtige rute, men præcisionen er der i hvert fald ikke. Det ser lidt mærkeligt, det ligner lidt, at receiveren skulle have kommet mere tilbage, eller sådan. Men det kan godt være, at timingen er lidt off, men det virker til, at receiveren skulle have været længere tilbage på banen. På det så får vi, og det her, det er måske et af hans bedste spil i hele kampen her. Vi har en 4. og 3 lige uden for field goal afstand. Går gennem progressions, køber sig noget ekstra tid, og rammer receiveren over midten for en første down. Det er jo et rigtig godt spil. Med en laserstråle. Og kort completion til ydersiden der. Eneste read. Design hele vejen. Det er også kast, han skal lave. Det gør han. Ja. Til gengæld der er også her noget af det spændende at se, for hvordan man bruger ham, også fordi at han er den her type, vi ser jo rigtig meget med Cam Newton i år, at du kan bruge de her quarterbacks, der kan løbe lidt, og som ikke går i stykker, skulle jeg sige, altså som er bygget til det, dem kan du bruge som et våben hernede ved goal line, ikke? Og her der vælger de også at bevæge ham, og det er virkelig vildt med det. Er sådan det her, du skal med Hackenberg. Det er det her, han kan. Roll out, og slipper væk fra manden, der lægger pres på ham, og har jo et fint kast, der så bare ryger gennem receiveren, hænderne på receiveren. Ja, den der skal det har været lagt lidt bedre, men det er jo et drop. Altså, jeg ved ikke, hvordan du lægger den receiver meget, eller den bold meget bedre egentlig. Altså, det kan lægges lidt længere frem, men det er ikke meget bedre. Det kan lægges. Og jeg synes faktisk, at vi får den i langsom gengivelse bagefter. Der kan man simpelthen se den ryger gennem hænderne på ham. Ja, den der skal han hive ind, det er der ikke nogen tvivl om. Så den kommer og... kommer der. Ja. Ups. Hvis den rammer begge dine hænder sådan der, så skal, altså i NFL, der skal du lave sådan et spil der. Ja. Og så en hurtig slant her, men den mangler præcisionen. Ja. Og det er jo igen lidt bekymrende, fordi det er jo også et timingkast et eller andet sted her ved endzone, hvor han der bare ikke får den lagt rigtigt. Og så har vi så igen her play action rollout. Det er jo dejligt at se. Det er fantastisk. Men prøv at sætte den på pause lige der, lige inden han kaster den. Hvis vi lige går lidt tilbage der, og så bare, når vi lige ser alle 3 receivers her. 1, 2, 3. Der er intet åbent. Nice. Og det er jo netop det her problem, vi snakker om med det er med deres offense der. Og du kan også se her, at de angriber jo ikke engang flere niveauer af banen på det her spil. Det er 3 mand klumpet sammen lige omkring første down markøren. Ja, og der er ingen separation, og separation er i forvejen svært at få mod det her forsvar. Altså Michigan State har en fin historik med deres cornerbacks. De har haft nogle gode cover corners, man cover corners senest Doug Stannard. Og Trey Waynes også, ja, selvfølgelig. Ja. Så first round pick. Ja. Der er ikke meget for Hackenberg at gøre på det her spil. Der bliver han falder sammen. Og Malik McDowell, tror jeg nok han hedder, nummer 4, deres nose tackle, ham kommer vi til at se en del gange i den her kamp, sophomore, så han er ikke i draften i år. Han har en god kamp her, og han kommer ind og laver sacket. Shotgun, empty, så pass rushes. Ja, der kaster han den også lige i tide, ikke? Det er noget, jeg godt kan lide at se. Det er de her trades, du gerne vil se fra en quarterback i NFL, skal vi se. Ja. Vi ser lige, når den kommer her. Vi har her på toppen.
om det er Shalik Calhoun, det kan jeg ikke huske. Der, Hackenberg ser ham ikke, altså du kan se, at hans hjelm er jo ikke vendt ved hans retning, men han kan godt mærke, at hans left tackle, må det være her, er slået. Og så besluttede Kasper bolden lige det rigtige på det rette tidspunkt. Ja, og han når at lave 2 reads på spillet, og får lagt bolden hurtigt, hvor den kun kan gribes af receiveren. Præcis. Og igen, et lækkert bounce og små hop og sådan noget. Han er hele tiden klar til at kaste bolden, men her er der bare ikke noget, og der er så meget pres på. Det er et irriterende spil også, og det er ikke irriterende på grund af Hackenberg, det er irriterende på grund af den offensive linje. Man kan selvfølgelig sige, jo, han skulle måske smide sig noget tidligere i stedet for, altså det er en anden af 4 i stedet for at tabe, jeg ved ikke hvor mange yards, det ender med at blive 10 yards eller sådan noget lignende. 10 kan det være tæt på i hvert fald. Så kan han smide lidt mindre, men 12, you can't blame them for trying, altså de er bagud med 13-3, altså de vil gerne på tavlen. Ja, du kan også, altså nogle af de her spil, hvis nu hans left tackle har lidt bedre styr, eller left guard har lidt bedre styr på hans mand der, så kan det jo også være, at han ville kunne snige sig udenom den her defensive line. Men altså, nu får vi det nemlig fra den her vinkel her fra endzone, og man kan se, det er lige nu, der er masser af plads, men i det øjeblik, han skal til at træde op, der er det så, at defensive enden, han kommer ind her. Det er lige i det øjeblik, det egentlig vil være oplagt at forvente, at han skal træde op. Der lukker det muligheden så for ham, og så er han nødt til at prøve at bæle den. Præcis. Og det koster så masser af yards. Ja, det kan jeg ikke holde med Hackenberg. Altså han bliver nødt til at prøve at se, om han ikke kan gøre et eller andet på det spil her. Ikke? Og det kan han jo bare ikke. Altså der er jo bare for meget pres på. Men det er generelt med hans O-line, der er virkelig, virkelig, virkelig skidt. Ja. Og så på det næste spil, der er det så, at vi kan spørge, hvad laver Michigan States forsvar? Hvordan kan de lade en receiver stå så åben oppe i toppen? Jeg vil prøve at se, hvad der sker her. Man kan jo ikke rigtig se deres cornerback. Altså hans cornerback bliver hævet dybt med. Jeg ved ikke, hvad den der linebacker laver. Der er en eller anden linebacker, der har bliver der blitzet. Prøv at gå tilbage til starten af spillet. Hvis man kigger ham nummer 41 eller 43 eller sådan noget lignende, vi ser der. Han løber ind og imod. Jeg ved ikke, om han forventer et løbespil eller sådan noget lignende, og 45 har han. Jeg tror altså, han havde ansvaret. Han må næsten have haft ansvaret for den her for linebacker. Spiller de mand? Så vi må se, dropper det i spots. Det er i hvert fald underligt med spil, det med cornerbacken nummer 7, der er lined op 10 yards væk og dropper tilbage med det samme. Ja. Så det ligner et coverage breakdown, men de får det ud af det, der kan fås jo. Så det er jo fint. Det må man sige. Det her, det er så det er jo spil, hvor man ligesom må spørge, er klasset halvt fyldt, eller er det halvt tomt? Hvis du prøver at gå tilbage til starten, fordi hvis man tager ind til kastet, bemærk, hvordan han arbejder i lommen, det er sgu pænt. Der, træder op, træder lige væk fra pass rusheren og får kastet, og det er et fantastisk flot kast, altså nyd spiralen på den bold der. Bolden er egentlig lagt relativt præcist, der hvor receiveren han kan gribe den. Det er det positive. Der, træder væk og kaster, og det er en fantastisk flot bold. Yeah. Og den ligger jo egentlig, hvor receiveren kan gribe den, hvis han var åben. Men det er altså også et kast ind i double coverage, og det er på grænsen til at koste en interception her lige før pausen. Præcis. Altså jeg synes jo, man bliver nødt til at sige, at det er glas halvfyldt, eller omvendt halvt tomt, fordi det er jo fantastisk. Altså fodbold er godt, og han mærker presset, bevæger sig lidt og kaster bolden. Fantastisk bold han kaster, men altså sådan en beslutning der, hvis den bliver interceptet, det kan jo være dødstødet i sådan en kamp her, så den beslutning må han bare ikke tage. Til gengæld gør de rent faktisk her noget af det, jeg godt kan lide, som jeg synes, de burde gøre noget mere med Hackenberg og ham. Under center, play action, tilbage og kaste bolden, ikke? Ja. Altså, give O-line lidt bedre chance ind i de her spread formations, hvor du normalt godt ved, at bolden formentlig bliver kastet, især når de liner op i empty hele tiden en eller anden grund. Og det her, jeg kan simpelthen stadig huske første gang, jeg så det her spil, hvor jeg bare i det øjeblik, bolden kom ud af hænderne på mig, jeg tænker, det er bare et kæmpe spil, der kommer til at blive lavet. Det er simpelthen så smukt at se den bold forlade hænderne på ham. Ja. Og så i øjeblik bolden når frem, så er det bare, hold da kæft, den var lige ved at blive interceptet. Ja. Men ja, han kan kaste en helt fantastisk flot bold, og så kan den så være 5 yards ved siden af receiveren og sådan lignende. Og ja, de slap for en turnover før, den kommer så her. Ja, det kan være koster et definitivt touchdown. Er ikke meget at sige, Hackenberg er der, men det er sat på hånden. Ja. Man kan ikke sige meget til Hackenberg på det her spil. Altså, det er jo hans receiver, der fumbler bolden, så der er jo ikke, så meget at gøre. Han viser god teknik. Det er et kort timingkast. Rammer op receiveren over midten, og så fumbler receiveren. Det er jo ud af hænderne på Hackenberg. Præcis. Og så får vi nede 3:20, 2,5 minutter til pausen. Screen. For en gang skyld. Ja.
Bare lige hurtigt omkring screens. Han gør det til gengæld godt på screens. Han lægger bolden, hvor han skal på screens. Det skal man altså lige huske også er et trade. Altså der er ikke noget mere frustrerende, end hvis en quarterback han kaster screensen lige på manden, så han ikke kan få den i, eller bag ved ham, så han ikke kan få dem i momentum. Men, altså lige præcis de her screens gør han meget godt. Ja. Og her ser vi egentlig, hvis du tager det igen, 5-26 står han ved. Han træder jo egentlig fint op for at undvige det pres, der kommer fra højre side af ham her. Træder op, men med det samme det sker, så lukker lommen sammen igen. Malik McDowell kollapser, sack, og der er et flag på spillet. Jeg tror, det er for offensiv holding, men jeg ved det faktisk ikke med sikkerhed. Jeg tror faktisk, det er... Jeg tror også helt sikkert holding. Jeg tror, det er deres right tackle, der laver holding, så vidt jeg lige husker at se det. Så en slant, fin, ikke perfekt placement, men grebet. Og så Alex Smith, vi i nok en gang være stolt her. 3. og 12, kaste kort af line of scrimmage, men første down. Ja, og igen, svært at holde det mod Hackenberg, fordi det er jo ikke ham, der kalder spillet, kan man sige, og det her spil er jo kaldt bag line of scrimmage. Det her er jo ikke og så kan man også sige, altså i forhold til spilkaldet, vi er lige over 1,5 minut før pausen, det er en 3. down, går de ned ad banen, kaster incomplete, så forærer de jo tid til Michigan States angreb til at sætte point på tavlen, så helt sikkert. De giver sig selv muligheden for at tage noget tid af klokken, hvis det skulle gå galt, men det er jo yderst konservativt stadig. Men du er selvfølgelig måske også så langt bagud, så det her, hvor du bliver nødt til at tage nogle chancer. Ja. Selv en gang, jeg var ikke fordi. Altså, der er det væk her, det næste spil, ikke? Ja, 5:48. Kaster en screen. Men det er også godt, det er så til gengæld godt blokeret. Det er det, men det er bagud med 17 point. Så her skal der også ske noget. Så havde de taget skud ned ad banen, så ville jeg sgu ikke have... Nej, det er jeg ikke så smart til. Og det her, det er sådan et lidt irriterende spil her. Det er første read, men den er ikke... Den ligger jo egentlig fint nok til et catch, men den koster så stadig bare muligheden for at skaffe nogle ekstra yards. Ja, men til gengæld, de her spil her... Altså, hvis han har kastet den her foran... Det er chain movers, ja. Det er chain movers. Men jeg tænker også på at kigge her. Jeg pauser den lige, når vi når herover. Ja, der er en... Hans receiver, hvis han lægger den ud foran her, så bliver han destrueret af ham her. Så jeg tror også, hvis han skal være lidt venlig mod hans receiver og ikke blive kaldt, altså der er også mange draft evaluators og så videre, som siger, altså, der er ingen grund til at sælge din receiver. Så jeg tror også, han lægger den imellem de to defenders, ikke? Så på den måde tror jeg egentlig, at det er okay. Jeg synes godt, det er et fint nok spil. Jeg synes ikke, det tror jeg heller ikke, jeg vil holde imod ham som sådan. Nej, ikke voldsomt negativt. Nej, det synes jeg ikke. Den kunne være lagt en smule bedre, synes jeg. Og så får vi lige 2 screens i træk her. Ja. Bum. Og ja, de skaffer yards. Ja, men det gør man jo gerne i college football, kalder screens galore, så... Yes. Og så er vi jo lige pludselig ved at være nede ved goal line her. Så får vi en first and goal her med 48 sekunder tilbage. Og får en slant og et drop. Eller måske en pass break-up. Package play, så vidt jeg lige kan se. Du har en screen, du kan kaste den på bunden, eller du har den her rute på toppen. Gå efter ruten på toppen. Den burde jo også blive hævet ind, den bold der. Men den burde nok også ligge lidt længere foran receiveren, skal jeg gøre. Ja. Kaster han den ikke lige på ham, eller mindre? Den ligger sådan lige på numrene, den burde nok ligge lige foran. Han skal lige have hænderne op i skulderhøjde. Ja. Og så får vi anden down, kaster den på bagfodet. Det her er noget, vi kommer til at se igen senere i kampen. Hans receivers har det svært ved at komme med press coverage. Vi skal prøve at se det her. Det er ligesom, at de bliver hængende på de her cornerbacks. I stedet for at få skabt sådan noget plads og komme ned bagved, så hænger han fast på den her cornerback. Så altså, bolden er også kastet for langt, skænker, ikke? Men det er noget, du ser med hans receivers nogle gange. Og det får betydning senere i kampen. Yes, og så skal vi trods alt også lige have et touchdown. 3. goal, og der har vi nok en gang McDowell, nummer 4, slipper igennem, og han får lagt bolden fint hen over eller udenom ham, og cornerbacken snubler, ja, men og lader receiveren gå fri, men bolden er jo fint placeret for et touchdown. Han varierer vist også sin platform en lille smule på det her kast. Ja, får vi se her. Det her det er faktisk noget af det tætteste, vi kommer på at se Hackenberg kaste touch. Ja, det her er et touch pass. Ja. Så det synes jeg helt sikkert, det er. Lægger den op i luften i stedet for at kaste den flad. Så, men det er så også næsten mere af nød end af lyst, han gør det. Helt sikkert, uden tvivl.
Og så får vi lige en lang pause her. Næste spil starter vi i 47. Yes, vi og ja, det touchdown, det bragte ham så op på 47 for karrieren, og det er så en Penn State-rekord. Og jeg vil første spil... Peter. Jeg vil bare lige sige det igen, mens folk lægger mærke til det. Prøv at lægge mærke til hans fødder her. Naturlige bevægelser, bounce og ned i knæ. Det er virkelig det, du gerne vil se. Resultatet er bare ikke så pænt. Nej, og det er jo det igen, som jeg siger. Han kan kaste med fantastisk teknik, men præcisionen, den halter altså ind imellem. Ja. Og det der, den er jo, jeg tror jeg har noteret 47 air yards på det der kast der, og den er 5 yards over. Ja, det er jo ren Rex Grossman. Fuck it, let's go deep. Og ja, hvis du kan lige prøve hurtigt sætte på pause her. Det her, det er jo så hans pass chart fra første halvleg, og vi byder jo mærke i med det samme, at der er 0 completions på kast, 11 plus yards ned ad banen. 5 kast, 1 interception. Til gengæld god præcision, eller mange completions på de korte kast, men mange af dem har jo så også været screens, men det er jo lidt bekymrende, den her tendens, at så snart han kaster den bare lidt ned ad banen, så er der ikke noget at komme efter. Det hænger selvfølgelig også på, at Michigan States forsvar er ganske godt, at receiverne ikke kan give ham gode muligheder for completions, men vi har også set nogle grimme overthrows på de kast der, og der er bare ikke ret meget. Altså når han endelig kaster dybt, så kaster han jo også 20 plus yards ned ad banen nærmest. Der er ikke ret meget på mellemdistancen. Nej, jeg er helt enig. Det har været et problem. Ja. Yes. Det er helt tydeligt i den her kamp. Ja, vi kan gå til 8-20, hvor næste spil kommer. Og der tager vi bare for afvekslings skyld en screen til en wide receiver. Igen udmærket blokeret. Godt spiller af Michigan State nummer 30. Og så en 3. og 5. Nede med 17 point. En slant, men den er langt højt. Ja. Kan du lige prøve at tage det spil igen egentlig, for jeg skal lige se, om er det ikke som om jeg tænker om det var det her spil, eller det andet, hvor det er som om han tøver en lille smule, inden han får kastet den. Ja, men det her det er en af grundene til, at jeg ikke er så vild med shotgun offenses. Altid. At timing synes jeg bliver sværere i shotgun offense. Du har ikke det her, du tæller ikke skridt. Ligesom når for eksempel, hvis du er under center, og så tæller du de her skridt, ikke? Så har du 3-step drop eller 5-step drop, og alle de her ruter, de er afhængige af de her skridt, du tager. Og det har du ikke rigtig her. Altså her der er det mere sådan op til quarterbacken at vurdere, hvornår at han skal kaste bolden. Og det er ikke altid en hjælp til de her helt unge quarterbacks. Men man ser det så lige der, han tager lige et ekstra bounce med fødderne, inden han kaster den, og det er måske det, der faktisk ender med at koste, fordi jeg tror, hvis han kaster den første gang, så ligger den faktisk egentlig pænt nok. I stedet så bliver det sådan lidt hen over hovedet på ham. Den ligger måske højt uanset hvad, men... Ja, altså placement er heller ikke helt fantastisk, altså i forhold til, hvor langt det skulle have ligget længere fremme. Også fordi han har jo egentlig slået sin mand lidt. Det er så også en mærkelig rute igen, synes jeg til gengæld. Hvorfor løber han op på manden på den måde der? Det har ikke nogen indflydelse på... kastet er stadig dårligt. Men hvorfor løber han sådan... Altså han er langt til at vinde, så han... Ja, det er ikke så vildt med den rute der heller. Og så får vi så her... Det her igen endnu et spil, hvor alt indtil kastet er egentlig fint. Der træder op, vrider sig fri, og så høvler han ned ad banen og 5 yards overthrown. Ja. Han kaster den måske lige en tand for tidligt, hvis vi ser spillet igen. Det tror jeg, men jeg tror også, han bliver presset lidt til at kaste bolden for tidligt. Fordi det er jo dejligt at se ham vride sig fri af pass rusheren her. Ja, det her det er jo sådan et Andrew Luck-spil. Det her det er jo sådan et spil, Andrew Luck lever af at lave i NFL. Ja. Men han får simpelthen bare ikke placeret fødderne rigtigt, og han giver ikke sig selv muligheden for at træde rigtigt ind i kastet. Nej, så han kaster den nu, altså han skifter ikke vægten fra hans bagerste fod til hans forreste fod. Han kaster den jo nærmest bare med armen der, ikke? Ja. Og det er gået, men jeg vil sige, at hans receiver er jo heller ikke åben her. Altså, så hvis han skal lægge den et sted, skal han jo også lægge den over, ikke? Men vi pauser den lige, når vi kommer frem her. Hans receiver er jo ikke åben. Quarterbacken hænger jo lige på ham. Ja, så... Altså, hvis han skal kaste den et sted, så skal den også være over. Når han kaster. Der ser vi ham så på det her spil her. Der varierer han sin platform en lille smule i kastet derfor. Men den ligger bare ikke rigtig godt til running backen. Og i college er man jo nede, så snart man er nede. Ja. Og det koster så tab af yards. Det er et fint spil. Og det her, det er også et godt spil faktisk. Bare der er noget, ikke lige til sidst her, men altså vi ser noget der. Vi ser noget progression fra Hackenberg.
Ja, det er en tredje og 11, hvor det er kastet kort af første down, men der er god placement på spillet, og der er yards after catch mulighed Se i det her. øjeblik, bolden er grebet. Ja, Hackenberg kigger herud lige nu. Mhm. Dødt. Nå, det er screenen. Ja, det var spillet den. Ja. Den kommer nu. Så. Kigger mod venstre, kigger mod venstre. højre. Og bum. Og den ligger jo lige, hvor den skal faktisk, for at give ham muligheden for at løbe videre. Også tight window, ikke? Der er mange defenders på det her spil. Ja. Rundt om ham. Skal se. Han skal kaste den forbi ham her, som er den her linebacker, tror jeg han er, eller safety, eller den cornerback, måske det kan jeg ikke se, en nummer han har. Kaster her, og receiveren skal komme lige ind imellem, og hvis han kaster for tidligt, så tror jeg, at cornerbacken her, der er nede ved de her scores nu, han intercepter den nok, men det gør han ikke. Den ligger rigtig godt. Ja. Masser af mulighed for mere yards after catch. Ja, og så er de jo heldige, at han selv kommer over den fumble der. Det må man sige. Ja. Og så får vi næste spil, vi får det lige langsomt gengivelse. I hvert fald bare fumblen her, så er du frem til 9:37 kommer det næste spil. Der får vi en rollout, en moving pocket, og igen noget, det her er noget, du kan gøre med Hackenberg. Det her det er jo noget vildt med igen, du kan gøre med Hackenberg. Og der er ikke noget at komme efter, så vi kaster bolden væk. Fint nok. Udmærket. Og så har vi en third and goal. Ja, han har ikke haft meget succes, mens han har haft moving pockets, fordi det virker som om, når de har halveret banen for ham, så har der ikke været noget åben. Nej. Og det her, når man lige ser det der, så ligner det jo, den var jo ikke engang rigtig tæt på, men vi ser, at der bliver kastet et flag, der er defensive pass interference, og jeg tror egentlig, at bolden, den ligger fint, hvis ikke, vi kan se det her nede ved nummer 30, nederst til skærmen, der. Ja, receiveren skal kunne komme forbi den kommer i vejen, så ligger den jo fint til ham. Receiveren skal jo kunne komme forbi den mand her, så se. Altså han skal jo komme rundt om ham her, og så herover og tage bolden, ikke? Og det gør han jo ikke. Så jeg tror også bare, det er jo timing, det her. Altså det er jo et timingkast for mig at se. Altså han ved, hvor den skal lægges for, at receiveren kan få fat i den. Ja. Og så en dump off med pres på vej fra højre side. Det er en fint beslutning. Altså hans O-line er jo slået. Hvad har han 5 spillere i backfielden eller sådan noget? Ja. Og så får vi 4 spillere i backfielden. Ja. Der er ikke meget for Hackenberg gør det her. 0-9. Og så får vi en fade her på det næste spil. Og i bemærk nummer 12 nederst i skærmen her. Han kan ikke komme fri af sin mand. Nej. Og faden ligger måske heller ikke helt, hvor den skal, men der er ikke noget at komme efter. Altså det virker det på det her billede, at hvis receiveren havde været herude af, hvor han burde have været, hvis ikke han havde hængt fast på det her press coverage, så skulle han have grebet den her bold, tror jeg. Ja, det skulle egentlig godt være, at den ligger lidt bedre, end jeg lige umiddelbart har set den. Det virker altså sådan, jeg synes receiveren, hans hånd virker til at være relativt tæt på den der bold. Ikke at det er noget, han har det er sådan en chance for at gribe, men så bare sådan her. Der er ikke langt fra hans hånd til bolden der. Nej. Så jeg tror, hvis ikke at han havde hængt fast på det her press coverage, så tror jeg altså, at han havde haft den bold. Ja, men de får et touchdown, og det kommer her på det næste spil, og det er endnu et af hans bedre spil, et af de bedste spil i kampen. Ja. Den fin, lav bold, bemærker også hans over-the-top armbevægelse i kastet. Yes. Fin, lav bold, det er kun receiveren, der kan gribe den. Han lægger bolden, hvor receiveren har mulighed for at skære med, og touchdown. Det er der ikke noget at indvende mod. Nej, så det er den yderste receiver her. Og den ligger lige med. Ja, det er jo noget vi ser. Det er jo noget vi ser i NFL det her. Altså det er jo et NFL-kast. Det er det helt sikkert. Lav noget, ligesom Brady altid kaster de her også. Altså lavt nede, hvor det kun er hans egen spiller, der har mulighed for at lave et spil på bolden. Ja. Så det synes jeg er et rigtig godt spil. Fantastisk spil. Og som jeg siger også en nydelig bevægelse med armen i kastet. Ja, der er jo 2-point conversion. Ja, og der det er lidt træls spil på flere punkter. Altså man ser, at han ser en mand. Han har låst sig fast på det read. Og han går også fri, og han skal også gribe den. Men behøver han kaste bolden så hårdt? Ja, det er nok det eneste problem, jeg har med det her spil, det er, hvor hårdt han kaster bolden. Men jeg vil så gengæld sige, nummer 13, han skal stensikkert gribe bolden på det her spil. Altså, Hackenberg ser, at okay, der er et pick her, så han kommer til at blive åben. Så den er jo god nok. Bolden er også godt på vej. Den rammer ham i hånden. Den skal du hive ind. Altså, i NFL vil du blive stensikkert. Altså, der skal du lave det spil der.
Men ja, som sagt, det er ikke mange touchkast, vi ser fra ham. Og det her, det var noget af det, vi snakkede om med Carson Wentz sidste gang, at det var rart at se ham på egentlig til en helt åben receiver, at han egentlig bare lagde den meget blødt, og det kunne Hackenberg godt have gjort her. Ja. Slide. Ja, går gennem progression på spillet, og der er ikke noget åbent, og så scrambler han. Kigger venstre, kigger højre, der er pres, jeg løber. Slide. Gode beslutninger hele vejen igennem der, synes jeg. Altså nu så jeg ikke, om der er noget åbent. Selvfølgelig det er svært at se på det her tape, men umiddelbart virker det til, at han passer meget godt på sig selv og bolden. Generelt. Og det her, det er jo egentlig også fint nok spil der, for at undvige presset i første omgang, og så kan man så diskutere, om han skal kaste der, eller om han bare skal prøve at skaffe nogle ekstra, men det er en anden og 15, det er en svær tredje down situation, hvis han løber den, og selvom der er lidt plads at løbe på måske, men han har også en mand lige på vej mod sig, så han kan blive... Ja. Også bagfra, du kan se her, igen har han den der fornemmelse af, at okay, prøv, det er ligesom, han ved godt, at den her nummer 8, der løber lige her, at jeg skal af med bolden nu, og jeg har ikke tid til at sætte mine fødder for at kaste. Jeg må bare gøre det bedste jeg kan og sende det afsted. Og den ligger så lidt upræcis. Ja, og man kan godt sige, at receiveren er jo heller ikke i position til at lave et spil på den her bold. Altså, hvis man og så... Receiveren er jo i princippet på den anden vej. Ja. Og så får vi det sidste spil i kampen, og nu snakkede vi lidt om det her med de der screens op gennem midten til en running back, og at de vil gå galt før eller siden, og det kommer her. Og så prøv at se, hvor meget trafik bolden skal igennem her. Ikke? Det er derfor, jeg ikke er så vild med det spil, kalder den type screens helt under igennem midten her. Vi har fået også på replay lige om lidt. Ja. Og Malik McDowell med en interception efter den rammer nummer 89 i hovedet. Ja. Altså, bum. De der screens, det giver bare ikke mening. Det er jeg altså ikke fan af. Men Hackenberg skal der nok også lade være med at kaste den i hovedet på en forsvarsspiller, kan man sige. Ja. Ja. Yes. Det var Christian Hackenberg. Lad os bare køre direkte videre med Connor Cook her mod Alabama, så kan vi lige snakke lidt mere generelt om de to quarterbacks til sidst. Lad os gøre det. Og det jeg har noteret her, det er, at vi ser, at han træder ikke rigtig helt ind i kastet på det første spil her, men man ser til gengæld en ganske naturlig armstyrke på spillet. Ja. Og der er så pass interference på forsvaret også. Ja. Egentlig, altså, naturlig armstyrke. Det er ikke fordi han har en kanon af en arm, men han får egentlig lagt et godt touch på den med, selvom der er selvom han har en relativt stærk arm, man også kan se på spillet. En, der til gengæld har en kanon af en arm, det er der ham her. Ja, et hockeylæg, han bliver lidt misundelig lige nu. Ja, det tror jeg også, han gør. Han er da en bøf, ham der. Ja, det må være. Spørgsmålet er, om det er muskler eller fedt. Jeg tror, det ligner nogle muskler, synes jeg, på hans arm. Men ja, her er åbenlyst pass interference, og receiveren har ikke nogen chance for at arbejde tilbage mod bolden. Så altså, det kan jeg ikke holde mod Cook. Men altså, lad os lige gå tilbage en gang. Kig på hans fødder, kig på hans positur, og kig på hans knæ. Har han bounce? Han har lidt bounce, men han er meget høj. Kan du se, han har ikke rigtig, i hvert fald ikke på det her spil, ikke rigtig det der knæbøj der. Så han er... Altså han har egentlig, har jeg noteret det lidt senere i kampen, han har egentlig generelt et pænt dropback, men fodteknikken er bare ikke helt så pæn som Hackenberg eller en Jared Goff for den sags skyld. Nej, præcis. Ikke at det er grimt eller dårligt, men den er ikke på niveau med to af de quarterbacks, vi allerede har. Men jeg er helt enig. Til gengæld kan jeg ret godt lide Michigan States sådan offensive design. Her har vi også noget. Det er så ikke lige... Det er så bare, ramler sammen med running backen på et handoff, så det er jo ikke... Jeg ved ikke, hvem hvis af dem skyld det er. Nej. Så det og det her, det ligner et designløb, der faker wide receivers, og så prøver han at løbe, og der er nowhere to go. Det her vil du med garanti ikke se nogen gøre med Connor Cook i NFL. Så glem, hvad du ser på det her spil. Det eneste, du kan bruge ud af det her spil, det er at sige, at et kæmpe comeback. Nå, men det eneste, du kan sige ud af det her spil, det er, at han er ikke en løbende quarterback, og han er ikke vildt atletisk. Og her ser vi noget progression, men det er også nogle high-low koncepter, og ligner det herude i venstre side af banen. Ja, præcis. Lige hurtigt, prøv at se hans kast på det her spil. Noget, det han nogle gange gør, det er, at det ligner, at han skubber bolden nogle gange. På det her spil ligner det også lidt, at det ligner lidt nogle gange, at han skubber bolden ud til der, hvor han prøver at kaste bolden hen. Og så samtidig så hans fødder på det her spil for eksempel også sådan lidt... Ja, det er ikke så pænt. Nej, de sidder fast i jorden nogle gange. Ja, men han får det stadig completed med fin placement og yards after catch mulighed. Helt sikkert.
Her, jump off efter at være kommet under pres, og der er det jo bare positivt, at han rent faktisk formår at slippe af med bolden. Helt sikkert, jeg skulle lige så sige det. Han er en rimelig hårdfør quarterback eller start tit, hvor han tager nogle hits lige, når han skal til at kaste bolden. Og det her det er helt sikkert dem. I øvrigt, bare lige en lille side note, jeg ved ikke, om han er på det her spil. Nej, jeg skal nok vente til, han er på det her spil. Eller på et spil. Men jeg snakker om ham. Ja, men han bevæger sine fødder lidt mærkeligt. Det bliver sådan lidt robotbevægelser nogle gange, synes jeg. Det er ikke sådan en helt naturlig bevægelse. Ja, design rollout lige nu det her. Bum, slipper væk fra spillerne. Kast mod sidelinjen. Den ligger jo egentlig ganske pænt, og receiveren er tæt på at få en fod ned, men får den bare lige akkurat ikke. Her har han lidt bedre footwork, indtil han skal kaste bolden. Så kaster han det er en tredje otter, det er jo en flot præcision, han har der, men det er også sådan en, hvor det ligner, han skubber bolden lidt ud. Men, altså. Ja. Men prøv at se, det er lidt fra bagfod. Venstre fod foran den anden, indtil han skal kaste. Ja. Nu har han fødderne ved siden af hinanden. Og det gør, at du ikke rigtig kan generere ret meget armstyrke, eller i hvert fald vel også det på bolden ned ad banen. Ja, så det er igen her, hvor den helt naturlige armstyrke skal i brug. Og det igen, vi ser jo, at han har ikke en kanonarm, men en god arm. Ja, men vi ser til gengæld også på det her spil, at det kan godt være, at receiveren han griber den her bold, men prøv at se, hvor lang tid den hænger i luften til gengæld til sidst. Ja. Altså, det har en påvirkning, at han kaster her. Ja. Så når vi frem her, så nu begynder den altså at hænge rimelig sådan stille i luften, men der er jo så heldigvis ikke en defensiv spiller til at lave spil på bolden. Men de tekniske flaws, eller hvad man skal sige, han har nogle gange i hans spil, de har en påvirkning. Wide open. Men, ja. Og det var ham her, jeg vil sige. Går vi lige sådan her. I løbet af den her kamp, så hold øje med ham her. Nede i bunden af skærmen. Tim Williams, nummer 56 fra Alabama. Han er en af mine yndlingsspillere i hele college football. Jeg skal vise jer et eksempel senere for hvorfor. Er han i draften i år? Nej. Han er ikke. Nej. Og sådan, Alabama har nogle D-line-spillere, der er helt fuldstændig. Ja, og inden du starter spillet, vi kan lige nævne, at som jeg nævnte i indledningen, det her, det er måske Connor Cooks dårligste kamp i hele college-karrieren. Og det skal vi selvfølgelig også have for øje, når vi nu laver en vurdering her, at der er meget game tape med ham, der er markant pænere end det vi ser nu her. Men det her er til gengæld også mod college footballs vel nok allerbedste forsvar. Ja. Og det er jo derfor vi også vælger den her kamp, fordi det er en mulighed for at prøve at se ham an mod det tætteste han lidt kan komme på et NFL-forsvar. Altså, de her, de kører rigtig meget af de ting, du ser i NFL. Du ser jo, Alabama er jo lidt kendt for at køre det her pattern matching zone coverage, som du ser i NFL. Altså, de dropper ikke bare zoner tilbage i et spot, men de matcher deres zoner med ruter, så halvvejs ind i spillet, så bliver deres zone coverage i princippet en slags man coverage. Og det er der ikke ret mange hold i college football, der kører ret succesfuldt. Udover Alabama, der kører det super succesfuldt. Så det her, de ser nogle, og så har de jo en stærk D-line og så videre, og nogle rigtig gode linebackers, som også går i den her draft, i Reggie Ragland for eksempel, der formentlig er et andet rundevalg, eller noget af den stil. Men det her det er den type hold, og det type systemer, og de koncepter, han kommer til at se i NFL. Så derfor er det også interessant at se ham imod sådan et hold, selvfølgelig. Ja, lige præcis, og det er jo så der, at og det skal vi igen, som sagt, der er meget pænere tape, man kan finde på ham, og det skal vi jo også selvfølgelig have for øje, og når man laver en vurdering af ham, skal man selvfølgelig ikke gøre det, sådan man lægger 90% af vægten på, hvad man ser i den her kamp, men det er også en mulighed for os at sige, jamen selv i en kamp, der er statistisk ret dårlig, og hvor han, jeg mener, de taber 38-0 Michigan State, bare for at spoil det for dem, der eventuelt måtte følge med, at altså, det her, det er en gennemført lortekamp for Michigan State, men der er alligevel nogle positive ting at se og sige om Cook i løbet af kampen her. Det er også det vi prøver at highlight her, og egentlig også med Hackenberg før, at selv i nogle kampe, der langt hen ad vejen er forfærdelige, så er der nogle positive aspekter at tage med, og det er lidt det, man ikke rigtig ser ud af boxscoren. Det var også det, vi snakkede lidt om i sidste uge. Lige præcis. Ja. Lad os køre den. Okay. Og igen her har jeg noteret, det var egentlig her, jeg har noteret, egentlig generelt et pænt dropback, ikke den helt gode teknik. Lidt bred base måske, der har lidt afstand mellem fødderne i kasteøjeblikket. Det er også noget, der kaster sådan lidt fra oprejst position. Nu skal vi se, om man har bred base. Nej, det er ikke så slemt bred base. Nej, det er ikke så slemt der, men kaster lidt fra en oprejst position. Det gør han. Og han har heller ikke mulighed for rigtig at træde frem i kastet, der synes jeg. Men,
Og det var ikke noget dårligt kast, Nej. vil jeg så sige. Men igen lige her ser vi det der lidt robot, jeg ved ikke, det er lidt svært at forklare, og det er noget, måske også noget, der kommer, når man har set rigtig mange quarterbacks, uden at jeg skal få mig selv til at lyde, som om jeg er en eller anden, der har set, kigget på NFL quarterbacks i 40 år, eller sådan noget. Men prøv at kigge hans fødder, de er bare, det ligner sådan lidt, at han er sådan lidt robotagtig, og det var sådan en følelse, man får, når man ser hans ben og fødder, den måde, de bevæger sig på, at det er sådan ligesom robotagtige bevægelser, og det får han spillet til. Det er stadig også lidt oprejst. Altså, der er ikke det der helt naturlige bounce, vi har snakket så meget om. Hvem er det, vi så her? Nej, det er jo vores ven. Timmy. Det var så ikke ham, der lavede spillet, men han kom ind lige efter. Han ville have lavet spillet, hvis ikke at Reed lavede spillet. Wow. Ja, det er ham, der bliver highlightet. Ja, det er han træder op i lommen her på det her spil, Cook, og bliver så slækket, da han skal til at kaste den. Han gør, hvad han skal. Du kan ikke gøre mere på det spil der. Du kan ikke bede ham, altså der er ikke noget vej med det, Cook gør på det spil der. Og det her tager han så, kommer under pres, for en gang skyld, tager en dyb chance. Ja. Og der er defensive pass interference, udmærket. Og han er alligevel tæt på en completion. Ja. Og jeg synes også, du kan se, vi snakker om, at han var en tough quarterback lige før. Du kan se det igen her, ikke? Kaster bolden, selvom han bliver ramt. Og han ser, at den her cornerback, der er i man, han har ryggen til, så han ser alligevel ikke bolden, der bliver kastet. Så derfor kan du godt tillade dig at tage den chance. Så det her er også udmærket spil, synes jeg. Det er et spil, jeg er ret vild med, faktisk. Ja, og der er jo så... Ja, de bruger lidt tid på at diskutere frem. Der næste spil, det kommer ved 2.56. Boom. Hvis det her, hvis det er et roughing the passer, det her, så synes jeg, det er helt forkert. Nej, det var det pass interference. Nej, jeg mener, det er pass interference. Ja, det var det også. Det giver også mening, når man kigger på deres cornerback, jo. Men han tager et ordentligt hit der. Ja. Må lige ned og ligge en gang, køres græsset. Ja, og det var Fitzpatrick med pass interference. Jeg mener faktisk også, det var ham på det første spil, hvis jeg husker helt galt. Og her en tålmodig i lommen. Vi kigger lige igen her. Det er fordi, jeg hader sådan nogle halvhjertede play actions, men det er bare mig. Man ser det også rigtig meget i NFL, men der er jo ikke nogen, der tror på den der overhovedet, jo. Der er tålmodig i lommen, og... Skidt af Aaron Burbridge. Det er deres bedste receiver, og den skal han... Præcis kast. Den ligger jo, hvor den skal. Det er bare et flat-out drop, det der. Pausen, lige når bolden kommer. Den der, den ligger lige så... Altså, du kan ikke bede om en bedre bold. Bum. Rammer ham også direkte i hænderne. Ja, og så ned på fødderne. Igen et udmærket spil. Ja, fin kast ned gennem seamen for en første down. Det synes jeg nu får lidt. Jeg så ikke, hvad sekund det startede. Vi startede lige efter det her spil. 3-10. 3-10, ja. Ja. Ser seamen er åben, og ned igennem midten. Decisive kast også. Det kan jeg godt lide. Ja. Og ja, det næste... nu får vi lige spillet i langsom gengivelse igen. Ja, der er helt åbent. Ja. Og det er også, der er det også fint, at det ser han hurtigt, og han får sendt bolden afsted med det samme, og så er der mulighed for at skaffe lidt yards. Det er fint. Yes. Og her kommer han så under pres med det samme. Boom. Og den kaster han væk, og der er det så, jeg tænker, burde det ikke være intentional grounding, det der? Man kan diskutere, om der er en receiver i området der i, jeg ved ikke, om det var running backen, eller hvem det var, men altså, det er jo sådan et spil, hvor jeg vil sige, det er jo tydeligt, han kaster den væk. Ja. Det bliver måske ikke kaldt, men det er det, han gør. Her til gengæld, det her, altså, hans ballplacement virker fint nok på det her spil, men prøv at se, han træder ikke rigtig ind det der kast, vel? Og det er ikke noget, der har problem for et resultat af spillet, men det er jo bare alligevel noget, man bliver nødt til at holde øje med, fordi nogle gange har det en effekt på spillet, ikke? På processen. Så ja, det er jo nogle præcis kast, men der er så også bare blanket coverage også oveni, så og det er så et upræcist kast til hans første read. Ja, men den her er heller ikke åben, kan man sige. Nej, og altså vi er inde i en lidt dårlig sekvens her for ham, vil jeg sige. Her får vi så igen der kaster han så for højt til hans første read. Måske lidt forceret, hvis du prøver at tage den igen. Det tror jeg, men jeg tror også lidt, at han kaster den væk i virkeligheden. Så skal vi helt ærlig. Ja, men det er godt være. Fordi det er sådan, jeg synes egentlig, han har tid og plads. Ja, men... Lidt mere tid og plads, men forser det. Ja, det er ikke kaster væk, den der, for den er ikke ud over sidelinjen. Så det var et dårligt placement, så. Ja, og så her endnu et upræcist kast, og der har han egentlig også nogenlunde plads i lommen. Lommen er dog ved at begynde at lukke sammen her. Men der træder han altså ikke rigtig ind i hans kast, synes jeg. Lad os prøve at se det igen. Jeg prøver at se, om jeg kan pause den i den, han kaster. Her.
Se, skifter han sig væk fra hans bagerste fod, virkelig frem til den første fod. Altså ikke sådan virkelig... det Nej, han bouncer opad. Ja, lige præcis. Jamen, det er rigtigt, for det ligner ikke rigtigt, at han sådan rigtig skifter fod, eller sådan. Og her kommer så under pres. Sidestepper, tror jeg. Nej, eller... Jo, det var det spil. Der var mange... Nej, undskyld, det er det næste spil. Det var det næste spil. Der var mange røde spillere ude i det. Det var han kastede til gengæld på det andet spil. Ja, udmærket. Nej. Fint nok i første omgang. Der kommer pres. Han sidestepper, får købt sig lidt ekstra tid og bliver så sacket. Altså, undviger i første omgang, men så er der bare ikke noget at komme efter. Der bliver han nok lidt nødt til at forstå, hvad der sker. Altså, der har han ikke helt den der føling, som vi så Hackenberg for eksempel havde tidligere. Det der med, at selvom du ikke ser en spiller, så kan du godt fornemme, hvor de er henne, ikke? Og du sådan ligesom kan... Til gengæld så vil jeg så sige, altså det er en 3. og 8, og derfor synes jeg også, det er fint nok, at han ikke bare tager sækket med det samme. Altså han... Ja, helt sikkert. Nej, men jeg synes, han skulle begynde at løbe. Han prøver, men han prøver at holde øjnene ned ad banen og se, om der dukker. Og jeg synes jo, at han... Her, der skal han bare begynde at løbe til siden. Ja, der er selvfølgelig mulighed for at blokere nummer 15 der. Nej, men jeg tror... Hvis han løber til siden der, ikke? Hvis nu han her fornemmer, at okay, nu er min lomme død, og spillet er dødt, nu løber jeg bare. Men det er det, jeg mener, at der er mulighed for at få en blokering ude i toppen af skærmen der. Ja. For at skaffe nogle yards, hvis det skulle være. Altså jeg vil bare have ham til at løbe ud langs line of scrimmage, for at se, om der er noget, der åbner sig, og så kan han jo... Okay, på den måde. Ja, okay. Godt arbejde i lommen. Ja. Passer bolden ind i et lille vindue. Det er et fint spil. Ja. Helt sikkert. Og så ser vi ham gå igennem nogle progressions her. Venstre, højre, venstre, og så til ham ned i flatten. Ja. Det er et godt spil. Og så fordi han forstår, der ikke er nogen til at... Altså, der er ikke en linebacker, der dropper ned til hans running back. Ja, og så får vi et mellemdyb bold her. Så er godt op i lommen. Udmærket spil igen. Han er god på de her spil, synes jeg faktisk. Og det her, der er ingen tvivl om, at hvor vi havde en lidt skidt sekvens med en upræcise kaster, nu er vi i en 2-minute drill her, og det er suverænt den bedste sekvens, vi får i kampen. Det vi er i gang med at se nu her. Der tror jeg måske, at der er en defensiv spiller, der får hånden på bolden der. Det er der også. Ja, det er der også. Jeg synes, den mistede lidt, vel også i det der. Lige lillefingeren. Det er lige nok til at... det er spillet fra spillet inden, faktisk. Nå, okay. Det er completion der. For fanden, okay. Jeg synes også bare, at den mistede vel også i det, den bold, du prøver at gå tilbage til 4-44, så kan vi se, det er det spil, vi lige så i langsom gengivelse. Hvor... Jo. Ja. Det er der, hvor han fingeren på. Og den ligger jo alligevel fint nok til at kunne blive grebet. Prøv at se det næste spil her. Det her, hvor jeg føler, at bolden virker, som om den mister noget velocity. Ja. Når han kaster her, så er der ikke mega meget kraft på. Han skal heller ikke træde frem i bolden der. Han har en hånd i hovedet, når han kaster. Okay. Ja. Og så er der så det spil. Du går frem til 5-11. Ja, 5-11 kommer det næste. Yes. Og der kan vi så bemærke i snappet. Ligger lidt lavt. Ja. Og træder op, og så er der bare et sack med det samme. Ja. Man kan ikke gøre bare på sådan et spil som quarterback. Altså hvis ikke din O-line kan holde lidt, så er det svært at forvente meget af dig. Især når du ikke er mobil. Ja. Og så... Ja, nu får vi lige langsomt en gengivelse. Nu er vi i en 3. og 18 situation her. I øvrigt også en fantastisk spiller, Jonathan Allen. Endnu en fantastisk spiller fra Alabama. Ja. Ja, og hjelmen ryger af her. Keeler. Ja. 3. og 18, 42 sekunder tilbage på egen banehalvdel. Hvad gør man? Man kaster den i hvert fald forbi første down-markeringen. Den var godt nok også langt til luften, men får man ikke men han træder heller ikke ind i kastet. Træder ikke rigtig ind i kastet. Altså sådan noget, det i NFL, den går ikke i NFL. Altså hvis en bold hænger på den måde der i NFL, så det er altså bare... Ja, så er der nogen, der laver spil på den. I hvert fald, hvis du gør det konsekvent. Og jeg tror faktisk igen, at nu det er svært at se hans fødder, men jeg tror igen, det er et af det der, hvor han får fødderne placeret lige ved siden af hinanden i kastøjeblikket. Vi kan kigge efter. Det er jo rimelig vigtigt at se, om det er noget, han gør konsekvent, eller sådan ret op. 5 år. Pausen her. Jo, han stikker fødderne lidt ved siden af hinanden i forhold til, hvor han kaster den hen, i stedet for at have den ene fod foran den anden. Ja. Det er ikke noget godt spil. Resultatet er godt, men processen er jo ikke særlig god. Jeg vil også sige, at den hænger altså i bolden eller i luften i lang tid. Ja. Bekymrende lidt, ikke? Og her udser han så et matchup på ydersiden. Ja, det er en fantastisk bold. Igen, man coverage. Cornerbacken har ryggen til spillet.
Yes, han aner og han ikke, stoler bolden på kommer. receiveren, han vinder den bold, og bum, det er et godt kast, og det er et godt catch. If he's even, he's even. Ja, det er muligvis hans bedste spil i kampen. Press coverage, han er even. Fødderne er nogenlunde even, skuldrene er nogenlunde even, kaster jeg. Yes, og som sagt, det er nok hans bedste spil i hele kampen, og det bliver så efterfulgt af hans dårligste spil i hele kampen. Hold øje med cornerbacken i toppen af skærmen. Ja, det her, det er virkelig Kigger, og at vi får den i langsom gengivelse også. Han har overhovedet ikke ryggen til spillet her. Nej. Men hold øje med øjnene, eller hjelmen bare på nummer 5, når vi får den i langsom gengivelse her. Den der bold, den må aldrig kastes. Han kigger på Cook, han kigger, og han ser den. Den må bare ikke kastes. Jones er jo også en udmærket cornerback. Han går og sætter den i draften i år. Tror jeg nok. Så husker det rigtigt. Ja, en let interception. Og det er jo en ærgerlig måde at afslutte et ellers fint, en ellers fin 2-minute drill. Ja, men det er sgu et dårligt kast, det der. En dårlig beslutning i virkeligheden. Ja. Og så kommer vi i anden halvleg, og så står det lige pludselig 17-0. Rollout, udmærket, og det er blokeret. Ikke noget åben. Fint nok, vi skaffer 3 yards, eller sådan noget lignende. Fin beslutning. Og så har vi en 3-6. Og det her, det er en forkert beslutning, han tager på det her spil, og det kan vi bedre se på replayet, der kommer om et øjeblik. De sætter hele spillet på pause i et øjeblik her. Prøv at se hen over midten der. Ham der. Han er wide open. Sikkert se. Var der meget plads over midten. Ja, og det er en første deflection, der så bliver grebet af hans egen spiller, men nu har vi set 2 og måske 3 bolde i den her kamp, der er blevet rørt af defensive linemen, altså battet ved line of scrimmage til defensive linemen. Det er bekymrende. Det er noget, som laver de her freak plays, altså det er jo noget, der skaber masser af interceptions. Det der er til gengæld en rigtig... det var helt... Jeg beklager, det var lige en Leveson, jeg lavede der. Det der. Det er en fin dyb bold, det der. Ja, det er det. Det var en pæn bold, må jeg sige. Og receiveren kan bare ikke hive den ind. Nej. Pres, throwaway og intentional grounding, og det bliver også et catch. Der var heller ikke nogen receivers i nærheden der. Nej. Jeg rettede ned hans arm om der. Ja. Walk of shame. Ja, og det kommer i langsom gengivelse her. Ja, der er ikke så meget at sige ellers. Ja, nummer 56. Timmy. Yes. Kan vi se det igen? Rip. Ja. Wow! Prøv at se det der spin move der. Ja, det... Prøv at se, hvordan han sætter ham på røven. Rip, spin, og så banker han ham. Det lærer du. Du skal ramme ham med ryggen med din albue på det spin move, ikke? For ligesom at skubbe dig videre frem på spillet der. Men han skubber ikke bare sig selv videre frem på spillet. Han lægger sig med modstander ned. Sindssygt imponerende. Han er virkelig god. Jeg er virkelig imponeret af ham. Tim Williams. Bum. Ja. Yes. Det er svært at spille quarterback på sådan et spil der. Og nu ser vi så her en tålmodig Cook, der rent faktisk bare læser. Nej. Okay, fint nok. Vi tager de få yards. Det er okay. Men der begynder sådan her mod slutningen af kampen, og det er måske lidt ærgerligt, når man sådan ser på, hvad scoren er, og det er jo slutspilskamp, vi er ude i her. Der begynder at gå lidt Captain Checkdown over Cook her i slutningen af kampen. Ja, men det handler nok også om, hvad Alabama gør til gengæld, kunne jeg godt forestille mig. Ja. Altså man kan godt forestille sig, at de går nok lidt dybere i coverage generelt, og så siger fint nok, lad dem få lidt. Og det her, det burde jo være en interception. Hold kæft, det er dårligt. Den er kastet lige i hænderne på forsvarsspilleren. Det her det er noget af det, du kan gøre med Christian Hackenberg, men du ikke rigtig kan gøre med Cook. Cook er bare ikke atletisk, og det er svært. Altså, han er ikke god til at kaste, når han løber, og det ser vi jo tydeligvis her, at han er heller ikke godt field vision, når han løber. Han er jo ikke sikker på, at det var en defensiv spiller. Det er umiddelbart, virker det til. Den er kastet lige facemasken. Hvis ikke han havde bevæget hænderne, så havde den siddet fast i facemasken, tror jeg. Og det er jo lige før han selv kan gribe den, Cook. Ja. Og dropper. Ja, venter til sidste øjeblik, og så et kast ind i triple coverage nærmest. Ja. Incomplete. Ja. Men Tim Williams. Ja, og det er Timmy igen.
Nå, men han bliver der stående og kaster, selvom han godt ved, der er en på vej. Ja. Ja. Træder op. Caught completion. Det er et godt spil. Og ja, her træder han op. Det gør han så ikke på det næste spil. Og det er tæt på en interception. Der var også dårlig placement på det der kast der. Ja. Der er ikke særlig accurate. Og så får vi et shovel pass. Han er med hans fødder. Nej, det gør han godt. Der er mange quarterbacks, der ikke kan finde ud af at få deres fødder den rigtige vej. Han laver sådan en shovel pass der, og så går det helt galt for dem. Det gør han meget godt. Og så er det næste spil, vi får her om et øjeblik. Det jeg snakker om lige med hans fødder. Prøv at se hans fødder her. Nogle quarterbacks kaster den, mens de løber, ikke? Ja, videre. Er jeg gået videre til næste spil? Nej, det er afslutningen. Prøv at se hans fødder her, lige inden han shovel passer den. Ui, peger han hans fødder fremad. Ups. Ja, i retning af det, han skal. Præcis. Yes. Og så på det næste spil her, ja, han får tid. Han kaster til første down. Til første down markøren. Og den bliver droppet, men er der også lidt dårlig placement på bolden? Ja, den er helt sikkert bag hans spiller, synes jeg. Ja. Og det er så det, er det dårlig placement, eller er det det er helt sikkert bag et dårligt placement. Den skulle helt sikkert have ligget på den anden side af ham. Så her pausen her. Du kan se, han er på vej, han har momentum mod højre, bolden bliver kastet mod venstre, så han er nødt til at dreje tilbage for at gribe den. Det er dårligt placement. Der er så også lige en safety på vej op, der kunne have lavet et eller andet. Ja, var han ikke rimelig langt væk, så vidt jeg kan se? Men det er så igen, han er der jo næsten med det samme. Se, der er jo en... Han er jo bag ham. Hvis han lægger bolden på den anden side af ham, så kan han jo i princippet ikke lave noget at spille på bolden. Og så kommer der sådan en safety. Det var 4'eren der, jeg mente. Ja, okay, men det er jo så også en tight end til gengæld. Ja. Og så får vi et kast her fra bagfodet. Whoopsie. Ja. Linje, inden han kaster den. For bolden. Sprint protection. Ui, igen. Hvad er vi oppe på 4 eller 5 battede bolde nu i den her kamp? Ja. Med line of scrimmage. Ja, og det er jo det der, så det er en 4. og 4, han ligger ind til et kast, der er kort af første armmarkøren. Ja. I håb om at få yards after catch. Det er sådan lidt... Så kommer han under pres. Hvad satan? Ruller ud og skaffer selv nogle yards her. Ja, han kan godt. Der skal han have løbet videre. Ja. Og så nu er det altså bare captain checkdown for fuld udblæsning her. De er nede 0-31 i fjerde kvartal. Screen. Og incomplete. Så har vi en 3. og 8. Alex Smith vil være stolt. Checkdown. Men du kan også se, prøv at se her. Der er Alabama-spil over det hele. Ja, men det er jo lige det, der ikke er i virkeligheden. Prøv at Nå, men det samme her. Nej, ikke der, men til gengæld, de er på vej frem i det øjeblik, bolden er kastet. Men det min pointe er, at han bliver nok nødt til at kaste der, fordi jeg tror, Alabama, nu er vi så sent hen i kampen, at Alabama er begyndt at spille noget dybere coverage, så det, der er tilgængeligt nu, det er nedenunder. Så det er jo selvfølgelig færdigt, at han kaster den. Altså, du bliver nødt til at nogenlunde at tage det forsvar, tager der giver der jo ikke. Men, og det er så her, man kan sige, at evalueringen af ham begynder at blive sådan lidt svær på de spil, vi ser her i slutningen. Det er checkdown, så en throwback screen her. Ja. Ui! Nu har jeg lige sat på røven derude. Kort completion ud af backfielden. Ja, men der er vist... der var han langt som at forvente sig om der. Nå, det giver alligevel en første down. Så har vi en 4. og 2. Og her ligger han så rent faktisk lidt an til det dybe skud, synes jeg. Og så kommer der pres på, og... Ja, den lå jo også udmærket, egentlig. Jeg ville gerne have haft den lidt højere. Ja, jeg synes, han rammer receiveren. Han rammer receiveren. Ja, men det må måske godt placement-mæssigt ligge lidt højere. Hvis nu han ligger en tand højere, lige nu rammer han jo nærmest cornerbacken i ryggen. Hvis han ligger en tand højere, så kunne han måske have strukket sig ud. Det er ikke. Men altså, petitesser i virkeligheden. Han ligger det rigtige sted. Og han ser, at den her cornerback, han har ryggen til, så han ikke har nogen chance for at spille på bolden. Og det er en 4. og 2, det er et dybt skud, de er nede i 0,38, altså, og den ligger jo præcis nok. Den kunne ligge lidt bedre, men det er ikke noget. Det er jo et fint spil i situationen egentlig. Ja. En fin chance at tage. Og hvad laver han med fødderne? Ja, det har vi set før. Det har vi. En checkdown og et drop. Ja. Men var den ikke også lidt lav, den bold der? Jo. Nej, den skal han gribe. Den lå faktisk fint. Ja.
Okay, og så får vi en screen, og jeg synes, han har lang tid om at kaste den her. Det gør det altså let at læse for forsvaret. Vente. Ja, det må du nok Altså. sige. Der skal bare kastes med det samme. Ja. Men jeg tror måske, det var det ved Hackenberg, han gjorde. Ja, spørgsmålet er, om han har en dybere rute på den. Nej, det har han ikke. Det kan godt være, han havde den der, men han skal vælge Jeg mellem. synes, det er fint, når han læser den. Det er hans read hele vejen, virker det til. Ja, der tror jeg, du ret ikke. Og så egentlig fint arbejde i lommen her. Der fjerner han heller ikke øjnene fra hans receiver overhovedet. Ja, han kan så ikke rigtig føre armen igennem. Men spørgsmålet er også med fødderne på det spil. Ja, der er også der, hvor han kaster. Lidt længere tilbage. Ved 10-57. Nej, der gør han vel egentlig det, han skal, det han kan komme til at gøre. Helt sikkert. Men han kan ikke rigtig føre armen igennem, og det koster en præcision, ja. Røde spillere og 2 hvide. Og ikke rigtig nogen 5 røde ja, spillere og 2 hvide og ikke rigtig nogen åbne. Men altså, han er også et sted i kampen nu, hvor det bare... Ja, 4 og 7. Tager en completion hen over midten her. Bruger lidt tid, men den ligger jo fint. Første down. Helt udmærket spil. Og så det sidste spil, vi får fra ham her. Lommen bryder sammen. Der. Han må ud. Sådan der. Og han tager chancen dybt mod sidelinjen, og det er jo bare en flot interception, det vi får her. Sådan. Ja. Det er jo godt spil af forsvarsspilleren der. Det må man sige. One hand. Den ligger jo egentlig fint nok til Williams, tror jeg, han har 22'eren. Men godt spiller forsvaren. Mm-hmm. Det er rigtig godt. En fed interception, den der. Ja. Og det er det sidste spil, vi har i kampen. Så er du tilbage på skærmen, Peter? Ja. Så er jeg også tilbage på skærmen. Ja. Ja. Hvad er der så at sige om de her spillere? Jamen det er jo, de er jo spændende, som sagt, men de er jo også, som vi også har ytret et par gange her, frustrerende. Fordi der er jo flere ting, og det er jo tydeligt, at der er flere ting at kunne lide ved begge spillere. Altså de har størrelse, de har armen, begge to egentlig, de har også rigtig god teknik langt hen ad vejen, men jeg synes, der er noget decision making ved begge spillere, der er noget præcision, især ved Hackenberg, og der er i høj grad ved Hackenberg noget, der bare ligner komplet mangel på selvtillid. Ja, jeg er helt enig. Hvis vi bare skal starte med Hackenberg, så tænker jeg, at ligesom vi sagde i starten, så damage good, synes jeg er et meget godt ord med ham, at han har jo så mange tools, eller hvad man skal sige, ikke? Og det er så nemt at falde, og alligevel lidt forelske sig i det, han kan potentielt, fordi man så den der freshman season, og det kan godt være, at han ikke rigtig har udviklet sig siden, men det var et tårnhøjt niveau for en freshman quarterback. Så på den måde var det super imponerende, og jeg synes, at det er lidt påfaldende, at hans demise, eller hvad skal man sige, hvad hedder det, hans fald from grace. Ja, det er sket sådan synkron med, at James Franklin er kommet til. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad han kunne med noget mere coaching, og jeg synes, at det virker lidt til, at Hackenberg skal have, jeg tror, jeg sagde det tidligere, men Hackenberg mangler en træner, der kan få ham til at slappe lidt af. Det er ligesom, om han er lidt anspændt, og nogle gange så kanonerer han bare bolden rundt omkring på banen, ikke? Og han har jo den der kæmpe arm, hvor det er sådan, okay, men du skal jo stadig gøre tingene, og du skal kunne, din hjerne skal kunne sådan arbejde med de her ting i det samme tempo, men din krop skal være mere afslappet, når du gør det. Du kan se, at nogle gange så, altså, okay, jeg ser, hvad der sker, og så hammer jeg bare bolden derudad, ikke? Hvor det virker til, at han bare skal have noget mere ro på. Og nu har jeg jo også set hans andre kampe, og der synes jeg, at vi ser noget af det samme. Selvom jeg synes, at hans kamp mod Illinois for eksempel er en rimelig imponerende kamp, og han spiller en virkelig god kamp. Det er selvfølgelig også en dårligere modstander, men han spiller en virkelig god kamp, og han virker til at være mere afslappet undervejs. Så der synes jeg, man ser lidt mere af, hvad han kunne være, eller hvad jeg forestiller mig, han måske potentielt kan blive. Og så er spørgsmålet, er det noget, han kan gå hen og blive? Og altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at det her, det er ikke en første runde quarterback, der skal ind og starte fra dag 1. Nej. Men er det her en spiller, som vi kan sige, at man tager i 3. 4. runde potentielt, og så stasher i et år eller 2 bag en starter? Altså det kunne for eksempel være et Cowboys, der så siger, jamen fint nok, så har vi ham som backup eller long-term prospect til at tage over efter en Tony Romo down the road.
eller skal vi have ham tilbage til Bill O'Brien, og så give ham måske et år på bænken? Jeg håber, Bill O'Brien drafter ham, og så giver ham chancen. Men der er jo lang vej at gå. Altså, jeg tror ikke, han skal starte dag 1, men jeg tænker, at de fleste hold kunne godt drafte ham, og så sige, okay, måske potentielt om 2 år eller sådan noget, så har vi en quarterback, som vi kan begynde at sætte på banen og give en chance og se, om han ikke har rykket sig. Fordi han har bare altså, han er jo god på mange områder, ikke? Jeg synes, det er nogle små ting, relativt små ting, der skal fikses i hans game i forhold til så mange andre quarterbacks, før du tænker, okay, den er ved at være hjemme, ikke? Altså, hvis du kan forbedre hans deep accuracy en lille smule, og du kan ligesom få noget mere ro på ham, så synes jeg ikke, der er ret langt at gå, før det begynder at ligne noget, ikke? Altså, jeg siger ikke, at han er Andrew Luck eller Ben Roethlisberger, men måske er der lidt, altså nok til, at du er villig til at bruge noget draftkapital på ham i 3. og 4. runde. Og, altså jeg vil hellere have ham, jeg vil have Connor Cook for eksempel, som vi har set. Og det selvom at Hvornår vil du tage Hackenberg selv? Altså hvilken, hvis du har en decideret grade på ham, hvad er det? Jamen jeg vil nok tage ham i en 4. runde, tror jeg. Og hvad med Cook? Nok det samme, tror jeg. 5. Okay. Måske. Ja, altså jeg har, og det min evaluering af dem er stadig sådan lidt løs. Altså jeg har umiddelbart en 6. runde grade på Hackenberg og en 4. runde grade på Cook, men det er også et spørgsmål om noget her og nu, når man snakker om Hackenberg, at der er de der markante bekymringer omkring noget decision making, og det kan godt være, at jeg har været lidt hård i min grading af ham i forhold til hvad jeg bør være. Der skal stadig se lidt mere med ham. Fordi det er rigtigt nok, der er ingen tvivl om, at der er masser at kunne lide ved ham, men de ting, der så ikke er at kunne lide ved ham, de er temmelig graverende, og det er jo det, der er det store issue, og spørgsmålet er, om det er noget, der kan fikses. Helt sikkert. Man kan sige, det som jeg mener, at Hackenberg har i forhold til Cook, det er, at jeg er bange for, at Cook, han er det, han er. Jeg er ikke sikker på, jeg er ikke helt sikker på, hvilken del af hans spil, der skal forbedre sig så meget. Altså, han bliver jo ikke bedre fysisk, end han er. Og han er jo lidt begrænset fysisk. Han har jo ikke en raketarm. Han er ikke en vanvittig god atlet. Han er jo heller ikke en vanvittig god tekniker. Altså, han er bare sådan lidt average i alt, synes jeg. Jeg synes ikke, han har sådan et område, hvor han virkelig, virkelig udmærker sig, hvor man tænker, wow, han er ikke en glimrende decision maker. Han er ikke glimrende accuracy, eller ball placement, eller sådan. Så jeg er lidt bange for, at han bare er det, han er. Og det har jeg det måske lidt svært ved. Og det er jo det, altså når man snakker quarterbacks, når man snakker potentielle, ja, selv backups, altså det er det, man jo egentlig gerne vil have. Det er vel langt hen ad vejen, at man vil vel gerne have noget upside et eller andet sted, i stedet for bare at have en solid quarterback. Men nu, vi har siddet og diskuteret det lidt tidligere, og også med Rasmus har jeg i hvert fald haft diskussion om. Nu hørte vi jo, altså Toge snakkede jo med Josh Norris, der snakkede lidt om det her med NFL-sammenligninger og sådan noget lignende, og selvfølgelig skal det altid tages med et gran salt, og vi skal være opmærksom på, at det handler ikke om at sige, at han er den her spiller, det handler om nogle specifikke trades, og det handler måske også lidt om, where he wins, som Josh Norris jo elsker at bruge, og jeg sidder, og jeg har virkelig bøvlet med at finde ud af, hvem er egentlig en god sammenligning for Hackenberg. Altså vi slyngede jo flere navne omkring her, mens vi snakkede om ham. Altså der var jo nogle gange, hvor det var noget, der var jo, altså han er jo bygget som en Andrew Luck eller en Ben Roethlisberger. Han høvler den dybt med præcision som en Rex Grossman. Hans ageren i lommen kan til tider minde om en Brandon Whedon eller et eller andet. Men altså, er der sådan en god sammenligning? Er der sådan et godt eksempel på en quarterback, der egentlig er teknisk velfunderet, men bare mangler præcisionen og alt muligt? Altså, jeg har svært ved at finde en. Altså, jeg ved, Rasmus, han nævnte en Josh Freeman som en mulighed, og jeg kan godt følge den et stykke af vejen, men jeg ved ikke, altså, jeg synes ikke som sådan, den er der. Altså, jeg har svært ved at finde en rigtig god sammenligning for Hackenberg. Det kan jeg godt forstå, for jeg er også helt enig, og jeg synes også, comparisons, eller spillersammenligninger er jo altid svære, fordi hvad er det, man lægger vægt på? Altså, personligt, når jeg sammenligner nogen, så er det ikke sådan, hvis nu jeg siger, hvis nu jeg sammenligner en spiller med Tom Brady, så har det ingenting at gøre med, hvor succesfuld han er. Altså hvis jeg siger, at Teddy Bridgewater
noget af vejen minder lidt om Tom Brady, eller i hvert fald gjorde i college, så siger jeg ikke, at han bliver lige så god som Tom Brady, så siger jeg bare, at de vinder på nogle af de samme områder. De vinder med hovedet, og de vinder med gode beslutninger, og sådan nogle ting her, ikke? Og på den måde synes jeg, at det er svært. Jeg synes måske, jo, på nogle områder kunne jeg godt se Josh Freeman, på nogle områder kunne jeg mere se en Andrew Luck, Blake Bortles-ish. Måske Blake Bortles ud af college, måske ikke er den en mega dum sammenligning for hvad hedder han, for Hackenberg eller den sted. Bortles havde også problemer med hans deep accuracy, og tog heller ikke altid de vanvittige bedste beslutninger, men var også en stor hvid quarterback med alle de fysiske egenskaber, du leder efter, ikke? Og han kunne også bevæge sig og løbe, og vi kan også se også i NFL, han har et kæmpe rushing average per gang han løber bolden, der løber han faktisk for rigtig mange yards og sådan noget, ikke? Så også selvom han ikke er sådan en Colin Kaepernick speed freak eller noget af den stil. Jeg ved ikke, altså han er som så mange andre spillere, et mix mellem en masse forskellige spillere, men en meget rå og upoleret Ben Roethlisberger måske. Men det er svært også, fordi det scheme han spiller i college, det får ham ikke til at ligne en Roethlisberger, for de beder ham ikke om at gøre de ting, som Roethlisberger gør. Jeg ved ikke, det er sindssygt svært. Jamen, og det er jo et, han er nemlig lige præcis et mashup af rigtig mange spillere, der, jeg synes heller ikke, der er én spiller, man virkelig kan sige, at det er bare der, man har det. Altså, det er virkelig, han tager det bedste fra nogle af de bedste, og han tager det værste fra nogle af de værste. Altså, det er jo det, som der er nogen, der skriver, altså, han laver kast indimellem, som der er måske maks 10 quarterbacks i NFL, der er i stand til at lave. Ja. Og så tager han, og på andre spil, så laver han noget, som der vel nærmest kun er 10 quarterbacks i NFL, der er dumme nok til at kaste sig ud i. Altså, det er så svært at proppe én spiller ned i det der, i det mashup. Så det er virkelig mange steder, man skal ud og plukke æblerne for at finde Hackenberg. Så hvad med en Connor Cook? Ja, men den er også svær, fordi man fristes jo lidt til at sige Kirk Cousins eller Brian Hoyer eller noget, men jeg er også bare bange for, at hvis man gør det, så har man det lidt, fordi det er også tidligere Michigan State quarterbacks. Og de er også hvide, og de også har nogenlunde samme størrelse, men et eller andet sted vinder de også lidt på nogle af de samme områder, og tager lidt på nogle af de samme. Jeg synes, at han minder en lille smule om Andy Dalton, da han kom ud af college måske. Det kunne godt være en sammenligning, Jeg har set nogen sammenligne ham med Carson Palmer. Det ser jeg overhovedet ikke på nogen måde. Det forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor folk sammenligner med ham. Nej, altså jeg sidder nærmere. Jeg kunne godt finde på at nævne en Arizona quarterback, men det er så Matt Barkley, jeg nærmere vil sammenligne ham med en Matt Barkley med en lidt stærkere arm. Ja. Altså jeg ser ham i hvert fald på ingen måde som Carson Palmer overhovedet. Carson Palmer vinder på nogle helt andre områder. Han er meget større og mere fysisk, og nu er han jo godt nok ved at være gammel, ikke? Men altså han er jo kæmpestor, og han vinder med en stor arm, og det synes jeg ikke, man kan sige om Connor Cook. Altså jeg synes, de vinder på nogle helt forskellige områder. Altså Matt Barkley med en større arm kunne måske også godt bruges. Altså jeg tror jeg vil holde fast i min Andy Dalton. Andy Dalton var også en udmærket quarterback, da han kom ud af college, ikke? Men han var også meget sådan gennemsnitlig på mange forskellige områder, og det er måske først nu, at han for alvor under Hugh Jackson er begyndt at vinde lidt mere med hovedet, og har fået endnu bedre styr på sin teknik og så videre, ikke? Så på den måde, på den baggrund vil jeg måske sammenligne ham med Andy Dalton. Jeg vil så spørge, i forhold til begge quarterbacks, er der nogle af de her to, du tror på, kommer til at ende som starter i NFL? Jeg tror ikke på, at Connor Cook ender som starter. Så skal det være, fordi han ender med sådan en Brian Hoyer-agtig karriere, hvor han bliver sådan en journeyman og spiller en halvgod sæson et eller andet sted, og så prøver man hele tiden, hver gang der er et hold, der mangler en quarterback, så prøver de at hive ham ind og se, om de kan klemme et eller andet ud af ham. Ryan Fitzpatrick. Ja, lidt samme type quarterback også. Lidt den samme type, hvor han har så bare fundet måske lidt mere succes efterhånden, som han er blevet ældre og har taget lidt vel. Hvis en af de her quarterbacks skulle ende som starter, så tror jeg, det er Christian Hackenberg. Men der er lang vej endnu, og jeg tror i hvert fald, at han skal sidde på bænken i en enkelt eller 2 sæsoner. Der skal nok laves en Brock Osweiler der, og så håbe på, at han bliver bedre end Brock Osweiler. Altså jeg synes, Brock Osweilers tape i college var lige så dårligt som Hackenberg, så han blev der valgt i anden runde.
Ja, altså man kan sige, Hackenberg er jo et eller andet sted næsten et ultimativt boomer bust prospect. Altså det efterhånden, på en eller anden måde er det nok lidt svært at se ham ende som en eller anden so-so quarterback. Altså han har de fysiske forudsætninger for at blive fantastisk, og så har han i hvert fald på nuværende tidspunkt virker det de mentale forudsætninger til at være ude af ligaen om 3-4 år. Ja, og prøv at høre, Logan Thomas blev valgt i 4. runde. Og jeg vil hellere have det i Christian Hackenberg, end jeg vil have Logan Thomas. Ja. Yeah. Så, altså for who knows? Jeg ved ikke, det er svært at sige, hvornår det går, de her typer quarterbacks, fordi det ender med, at en eller anden træner, eller et eller andet front office forelsker sig i et bestemt trade, som de lige præcis mener passer til deres hold og sådan noget, ikke? Så på den måde, så jeg kan kun sige, hvornår jeg mener, der er nogenlunde værdi i at tage ham, sådan generelt, og det vil nok være omkring 4. runde for Hackenberg, og måske 5. eller senere for Cook. Og det er kun fordi, jeg tror, Cook er det, han er, og jeg har svært ved at se, hvor han virkelig skulle forbedre sig. Ja, men det kan være, at vi skal lukke af for den her gang her. Jeg ved ikke, om vi kommer til at kigge på nogle flere quarterbacks. Vi har ikke rigtig diskuteret, hvem vi skal snakke om. Må ikke vi på et eller andet tidspunkt, det kan godt være, at vi snart skal kigge på nogle andre positioner, men må ikke vi på et eller andet tidspunkt ender tilbage med at kigge på quarterbacks mere? Altså, der er jo stadig en Paxton Lynch, vi ikke har kigget på, men det kan godt være, at det ikke lige bliver her med det samme. Det kan være, det bliver noget, når vi kommer... Der er stadig nogle spændende quarterbacks derude, synes jeg. Ikke nogen, som jeg ser som starter, sådan, men der er da altså nogen, som er spændende at snakke om og se, hvad det er, hvor de vinder og taber. Og jeg kan for eksempel afsløre, at Rasmus han ser nogen få ligheder mellem Dak Prescott og Johnny Manziel, selvom at de rent fysisk er meget, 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 meget forskellige. Så det kunne jo også være en quarterback, vi venter på et tidspunkt. Det kan være, vi kigge på ham, ja. Ja. Men ja, altså vi får se, hvem vi kaster os over næste gang. Det må vi jo finde ud af, men vi tager jo selvfølgelig stadig meget, meget gerne imod forslag, uanset om det er, ja, faktisk uanset position. Det kan godt være, at nævner I en cornerback, så kan det godt være, at det først bliver i marts eller april, vi når der til, men kom endelig med nogle navne, og vi skal nok notere dem ned og have dem for øje, når vi begynder at kigge lidt nærmere på nogle af spillerne. Vi tager gerne imod forslag, og hvis I har nogle bud, så er det jo kun endnu sjovere. Jeg håber i hvert fald, at vi som minimum kan lave en af den her vogn. Ja. Jeg synes, det er en helt genial. Hvis vi har tid til det, jeg synes, det er en helt genial måde at se tape på. Så det synes jeg, at vi skal sigte efter. Yes, og så kan vi jo sige, at på onsdag har vi jo vores ugenlige podcast, hvor jeg tror, vi har faktisk ikke aftalt nu, hvad vi skal snakke om, men må ikke vi begynder at kaste os sådan for alvor over draften, og måske, ja, du glæder dig, måske rent faktisk begynder at kigge lidt mere på quarterback-klassen her i år. Ja. Og så på fredag skal Toge snakke med Matt Harmon fra Football Guys og NFL.com om reception perception, som det så fint hedder. Det er jo... jeg vil ikke engang begynde at kaste mig ud i at forklare det, fordi jeg kan forklare det ret hurtigt. Det er, Matt Harmon kigger på succesraten for quarterbacks, der løber forskellige ruter. Så hvor stor succes har han med at løbe slants og posts og goes og outs og jeg ved ikke hvad, og så videre. Og tracker også andre ting som drop rate eller så videre. Men det er generelt, hvor stor en succes de har med forskellige ruter. Og det har han fundet, at der er en ret stor sammenligning mellem, hvor stor succes du har i de forskellige ruter og succes i NFL. Ja, og det er så også koblet en smule op på noget fantasy football, men han har også været ved at kigge på nogle draft prospects, og jeg ved, at der er nogle stykker, han har et godt øje til i årets draft. Og jeg ved jo, at han allerede nu har kigget på stort set alle de eller wide receivers, der er værd at snakke om i den her draft. Så han har noget ret dybt allerede. Så jeg tror, det er et interview, jeg glæder mig rigtig meget til at høre. Og Toge, han glæder sig også rigtig meget til at skulle lave det, ved jeg. Men Harmon er jo en vanvittig fed fyr, super sympatisk og hyggelig. Ja. Yep. Så det synes jeg, I skal høre, når det kommer op her. Det bliver nok lørdag eller søndag, det bliver lagt op. Hvad dag bliver det? Lørdag eller søndag formentlig. Det er fredag, han laver lørdag. Han laver interviewet fredag, og så ryger det op lørdag eller søndag. Og ja, så tror jeg, vi siger, at det var det for den her gang. Fedt, vi snakkes ud. Det gør vi. Tak for det. Hej.